Hey drenge, kender Emil. Hvad så? Ja, drenge, har I set hende den nye lækre pige fra A-klassen? Hun er pivfræk. Drenge, I holder jer væk, hun er min. Ej, det må du virkelig undskylde. Er du ikke den nye pige? Jo. Hvornår startede du så her på skolen? Her i mandags. Nå, men jeg må videre, vi ses. Ja, det gør vi. Nå, der var du. Hvem var det, du snakkede med i går? Det var Jonathan. Hvem er Jonathan? Det er min kæreste. Aha. Men hvor lang tid har I så været sammen? 1,5 måned. Nå, men jeg skal videre, så vi ses vel. Ja, vi ses. Kom ind. Hey. Vi har brug for at tale. Hvad er det? Jeg ser jo taler meget med Emil for tiden. Hvad er der med det? Hvorfor må jeg ikke snakke med ham? I snakker lige dårligt meget sammen, synes jeg. Hvorfor skal du altid være så jaloux? Hvorfor skal du altid flytte med andre drenge? Det gør jeg jo heller ikke. Hvis det skal være sådan, så går jeg bare. Hej Ella. Hej Emil. Hvad er der? Jeg tænkte bare på, om du ikke ville komme over, for jeg har brug for en at snakke med. Jo, selvfølgelig. Hvornår er du her? Altså, jeg kan være der om 5 minutter. Okay, så ses vi. Okay, vi ses. Kom ind. Hej. Hej. Hvad er der galt? Mig og Jonathan blev bare uvenner. Ej, hvorfor det? Han synes bare, vi snakker for meget sammen. Han er jo sikkert bare jaloux. Jeg skal bare have min. Hvad fanden laver I? Jeg hjælper hende med lektier. Så kræfter du dråben, mand! Jeg føler, vi har brug for at tale om, hvad der skete i går. Jeg synes egentlig ikke, der er noget at snakke om. Hvad så nu? Så er det vel slut nu? Fint.